Hej. Nu vil jeg vise jer, hvordan man som elev kan finde opgaver og materialer via elevplanen. Jeg er logget ind som elev, og det første jeg kan se her på min startside er, at jeg har nogle opgaver, som ikke er afleveret. Og I kan se her er der et udråbstegn, og det betyder, at den her opgave, den får jeg ikke afleveret rettidigt. Hvorimod den anden hernede, den kan jeg lige nå at aflevere endnu. Så jeg går ind og klikker på opgaven, så åbner elevplanen selve opgaven, og herinde kan jeg så se, hvad min lærer har skrevet til mig, og der er jo uploadet en fil. Jeg går ind og downloader opgaven, og laver min besvarelse. Når jeg laver min besvarelse, så uploader jeg filen, skriver eventuelt en lille besked til min lærer. Her er opgaven. Og så har jeg to muligheder. Enten så kan jeg sige gem, og gem betyder for mig, at jeg gemmer den i elevplanen, men jeg har ikke sendt den endnu til min lærer, det vil sige, at den ikke er afleveret. Hvis jeg klikker aflever, så bliver opgaven simpelthen sendt afsted til læreren, hvor læreren så giver sig til at rette opgaven. På den her side har jeg også et overblik over, hvor mange opgaver har jeg afleveret til tiden, hvor mange har jeg afleveret for sent, og hvor mange har jeg slet ikke fået afleveret. Derudover har jeg mulighed for at få et overblik over, hvad skal jeg aflevere i fremtiden, hvad er min belastning i den periode, som jeg har valgt at kigge på, og jeg kan se belastningen per læringselement, og per læringselement er i det her tilfælde per fag. Det var opgaver. Hvis jeg gerne vil finde materialer sendt fra min lærer, så skal jeg gå via mit skema. Og inde via skemaet, der vælger jeg en skemabrik, klikker på brikken, vælger hernede, hvilket fag det er, jeg vil gå ind og se materialerne for. Og så kommer jeg ind på den her side, der hedder materialeopgaver. Og nu har jeg jo valgt dansk, som hedder niveau ETC. Og herinde, der ligger der et materiale, og der ligger to opgaver. Og den ene opgave har jeg faktisk afleveret, det var den jeg afleverede lige før, og den anden er endnu ikke afleveret. Herinde vil jeg så kunne gå ind og sige, at jeg vil gerne se materialet, der hedder kapitel 3. Klikker på materialet, og herinde ser jeg så materialet og beskrivelsen, som læreren har lavet til mig, og jeg har mulighed for at åbne filen og se, hvad er materialet. Det var, hvordan man finder materiale og opgaver i elevplanen.